lại gia đình mình xin ui bây giúp cho đi mà thì sắm này có chữ chữ đó đi ba sẽ vợ đi cho nó vợ đi đó nhưng mà em đi một cái ở cái vợ đấy ad like ad mình xin ui bây giúp cho Lige nu skal Amanda og jeg stjæle pengene fra kontoret. Jeg har nok aldrig haft det så dårligt her i hele mit liv. Chloe er bare et let offer med en magen til, så hun ikke ser den af væk. Vi går ind på Kates kontor, åbner pengekassen, kom nu, tager pengene og lægger dem i Chloes taske. Og Chloe vil se dem. Det er helt forfærdeligt med det, jeg gør for Chloe. Jeg håber virkelig, jeg kan åbne det, inden der sker noget slemt. Der. Lige nu så chiller jeg bare med Riley og venter.